Hej, og velkommen til Lære Mere Dansk, Learn More Danish. Jeg hedder Jette. Dette er lektion 36, lesson number 36. Et råd, eller at have råd til. Et råd. Jeg vil gerne give dig et godt råd. Jeg vil gerne give dig et godt råd. Hun giver mig altid gode råd. Har du nogen gode råd til mig? Jeg lytter altid til dine gode råd. Min mand har altid mange gode råd. Man skal give sine børn gode råd her i livet. At have råd til. Jeg har ikke råd til at købe et hus nu. Han har råd til at købe en bil, fordi han arbejder. Vi har ikke råd til julegaver i år. Min veninde har råd til at købe dyrt tøj. Jeg tror, jeg får råd til at købe en ny cykel. Min søn arbejder hårdt, så han har råd til mange ting. Et råd, mange råd. Tak for i dag, og på gensyn.